Se, der cykler. Og der stikker bare udenfor. Og se det sker. Det er bare udenfor. En mor ser en krokodille over en tilbagegang. Og der er en flodhest, det er en træ, en krokodille og en flodhest. Og panda. Og panda. Det er alle zoologisk haven. Mm. Det er alle zoologisk haven. Og popcorn. Og popcorn. Ligesom i zoologisk have. Og is. Får man også is? Det hele er derude. Og du har... Prøv at se. Der er langt ned. Meget langt ned. Det er der. Der er meget langt ned. Meget langt ned. Og se, der er en tissemyre. Er der det? Kan du se den helt heroppe fra? Er det skyer? Og se, vi kalder på flyveski. Kan du synge, så jeg tænker, ja, gigganis, ja! Jeg færd. Det er. Og se, vi lukker den. Så lukker vi den. Jeg er bange for, at vi lukker den udefra. Ja. Eller indenfor. Ja, ude. Sådan, ja. Sådan. Og så krogen på, ja. Og sådan. Sådan der. Så Så. kan jeg bruge. Okay. Og hun er på besøg af mormor. Ja, mormor, hun er hjemme hos sig selv. Så mormor er på besøg hos mormor. Men det kan være, hun kan høre os alligevel. Og se, vi kalder på mormor. Ja, det gør vi. Jeg kan sige gatakis. Og se. Skal vi vande blomster? Skal vi det? Okay. Der er ikke så meget vand i. Men du må gerne vande blomsterne. Okay. De har det ikke så godt. Nej. Sådan der. Mere. Ja, men det var det. Jeg tror, vi må håbe, de får det bedre.